Fortnite. Fuck. Og der. Jeg kan ikke finde den Player Model jeg downloader. Jamen det er fordi hosten skal have det også. Whatever, dude. I guess jeg kan være Jeffrey Epstein. Oh my god. Det kan vi også downloade, Hvad skal jeg lige downloade nogle Jeffrey Epstein models og sådan noget? Sigurd, der har altså noget lige ved siden af dig. Nej. Du skal fucking kigge, Sigurd. Det er jo ikke... Du skal ud... Jeg er fucked. Hvad fuck ser han mig ikke? Nej! Ej, så kommer vi til at Guys, hvad er det? Guys, oh my god. Jeg er bange. Det er Kirby fra Hitgate. Oh shit. Kom her. Nej. Nej, fuck af. Nej, det er unfair. Jeg vil ned. Okay guys, jeg tror jeg unslap ham. Jeg kan ikke høre ham mere. Nej! Nej! Hvad er jeg til? Oh my god! Oh, fuck it! Hvor fucking nukes? Oh my fucking god, man! Sådan her, clean up everything. Nu, gutter, nu tager vi os lige sammen og laver en fuldstændig række. Vi skal lave en række af dem, og så skal vi gøre dem ready, og så eksploderer vi dem, okay? Shit, bror, man. I don't know that. Hvad sker der, hvis jeg rammer den her? Nej. Nu fuck it. Men lad mig lige få mit kamera ud til det her. Yo guys, velkommen til Jackass. Jeg tager det. Han gider ikke væk, bror, mand. Jeg tror, du har brug for noget højere kalibre. Okay, lad os få den her. Den stopper jeg med at være raw. Den gider stadig ikke at virke. Sigurd ville ønske, han var en del af det her. Oh my god, den store minion. Altså... Fucking retards, man. Ej, de her, de skal væk. De skal væk, de her to. De skal ikke være her. Åh nej, åh nej. Jeg gør. Hvor vil lige. Og det er der, I er. Stop. I'm gonna show you something mind-blowing. Nej! Hvad fuck foregår der? Hvorfor er vi i Ukraine? Fuck, lad være med at kigge sådan der på mig. Der. Så, nu burde de have administrator. Ja, nu kan du nok også spawne lort, Sigurd. Det var nok det problem. Fucking... Oh my fuck. Hvem fuck er det, der spawner dem der? Kan du ikke lige lukke hos en kørebil?
Kan vi ikke please fucking begynde? Du lagger mit spil, Sigurd! Nu stopper vi. Imagine lag. Oh my... Jeg kan ikke engang se Sigurd. Hvor er han henne? Hvorfor må jeg ikke dodge ham? Nej. Min tower. Jeg er død, bror, mand. Hvorfor er du i det fucking... Det er virkelig fucking irriteret. Jeg måtte ikke komme ind på skolen. Hvor fuck blev I af? Nej! Gemmer. Nej! Han er der for helvede! Nej! Jeg er fucket! Kom her. Fuck det der. De er til venstre, Sebastian. Hvad? Ja. Sebastian, gå dog efter dem for helvede. Jeg har lige givet deres fucking... Hvordan fuck døde jeg? Kunne du gemme den fucking der? Det er faktisk bare en dead end. Jeg har et sacrifice. Nej. Kom her. Jeg kan ikke se Sigurd igen. Ved du hvad, nu er du... Han er lidt... Ja, det er fordi du er Epstein igen. Like, hvad er pointen, hvis jeg ikke må være? Det er fordi han er død, bror, men han eksisterer ikke mere. Den her Epstein player model. Ja, det kan jeg godt se. Så. Jeg fjerner dine krav privileges lige om lidt. Nej! Jeg elsker virkelig at se spillet ramme 0 i et par frames. Men jeg kan ikke vælge et våben. Ja, det er også bare ved at skifte mellem. Er den i gang med at eksplodere, eller hvad fuck sker der? Ja.